David Lau Magnussen er organist i Sankt Jørgensbjerg Kirke, og sideløbende med sin karriere som organist har han været pianist og givet koncerter. Han er uddannet i London, har givet koncerter på 4 kontinenter, givet masterclasses og også spillet for den danske dronning Margrethe. Vi skal møde Lau, og nu er han i gang med at spille lidt Beethoven. Han har også stiftet det danske Beethoven-selskab. Og hvordan er det at både være pianist og organist? Hvordan kom du i gang med at give koncerter verden over? Jeg startede på konservatoriet i København, og der mødte jeg jo så Bjarke Mogensen, som spillede den første koncert her på vores sommerkoncertrække i Sankt Jørgensbjerg. Og på mange måder så Bjarke så mit venskab. Vi startede ud med at være venner. Og jeg vil aldrig glemme første gang, jeg hørte ham spille i den konkurrence, der hedder Spil for Livet. Fordi jeg havde ingen idé om, hvor god han var. Og slet ikke, at han var så god. Så han spurgte, om jeg ville komme og støtte op og lytte til ham, og det gjorde jeg så. Og jeg var målløs over, hvor dygtig han var. Fuldstændig chok. Og han endte jo så med at vinde den her konkurrence. Og Bjarke, han tog mig med, kan man sige. Jeg blev hans pianist, som han sagde i et interview, der han fik en pris af den unge elite, og der lavede de et interview med os, hvor jeg kan huske, han sagde, her min pianist, David, så han tog ligesom patent på mig. Og det gjorde vi. Vi begyndte at skabe noget repertoire for klaver og akkordeon. Der fandtes ikke så meget. Bjarke er lidt en pioner også på området. Akkordeon er stadigvæk relativt nyt. Der har kun lige været en generation før ham. Så vi har skabt en masse. Vi har fået Anders Koppel og alle mulige andre komponister til at skrive værker til os. Vi har uopført. Og det har vi altså gjort rundt om i verden også. Rejst meget rundt, især i Grækenland. Så der kan man sige, der begyndte det sådan for alvor rigtigt, synes jeg. Men det tog så for alvor fart, da jeg mødte Jacob Shaw. Og Jacob Shaw, han er en engelsk cellist. Der er en af de yngste professorer i Augsburg. Jeg tror, han var 22, da han blev professor der. Og Jacobs far har også siddet i London Philharmonics i 35 år eller 40 år. Eller sådan noget. Så han kommer ligesom fra den klassiske verden. Og Jacob, han studerede på Supérieur i Paris i en alder af 15-årig og har vundet et hav af præmier og alt muligt. På en eller anden måde så fik han forvildet sig til Danmark. Fordi vi har det her, der hedder sådan en solistklasse. Og solistklasse er jo sådan en 3-årig, man kan sige, det er en PhD, men det er i virkeligheden, hvor man får lov til at forme sig som kunstner, og man får en debutkoncert, som var det traditionelt set. Det er stadig sådan. Gamle dage blev man anmeldt, det gør man så ikke så meget nu. Så han kom herop for at tage en solistklasse, der mødte vi hinanden. Jeg på det tidspunkt arbejdede på en Beethoven-klaverkoncert, Michael Schönwandt. Og Jacob kom og hørte det, og så spurgte han, om jeg havde lyst til at prøve at spille noget sammen, så vi mødtes på biblioteket næste dag, tog nogle noder og pløjede igennem. Og så havde jeg lige været i Kina for første gang igennem konservatoriet. Vi blev udsendt til at lave et samarbejde. Og der mødte jeg en agent, der interesserede sig for mig og spurgte, om jeg kunne tænke mig at komme i deres stab. Og det sagde jeg ja til, og så sagde jeg til Jacob, hvad siger du til at tage med til Kina om 3 uger? Jamen, det ville han gerne. Og så tog vi afsted. Vi havde kun lige spillet det her sammen, ikke? Og så lavede vi hurtigt et program, og så tog vi afsted. Og så var det meget sådan, at man ligesom kørte, mens man lagde skinner på det tidspunkt i Kina. Det var i 2011, og det begyndte bare at tage om sig. Og lynhurtigt kom vi i det største agentur derovre og fik indviet 4 af de største koncertsale i Kina. Og så kom vi til en konkurrence i New York, i Carnegie Hall. En agenturkonkurrence, som vi endte med at vinde og begyndte at turnere i Sydamerika. Og det tog meget hurtigt om, så vi begyndte faktisk at rejse sammen i, tror jeg, snart 15 år, er det. Karen, Jacobs kæreste, har nogle gange sagt, hvorfor vi ikke bare giftede os, fordi vi kunne finde på at være væk 10 måneder om året, ikke, sammen, og altså har jo rejst over alt. Og der blev vi også, i den sammenhæng, der blev vi inviteret til at spille for hans majestæt i London, til The Royal Banquet, hvor det var en pris, i forbindelse med, at man fik en pris, og
så var der en kæmpe middag, og vi skulle spille for hende, og de spiste. Og det er ret sjovt, fordi vi var også inviteret til at spille for en anden dronning, og det var den engelske dronning. Og det var i Polen, hvor vi fik en invitation, og der sagde Jacob nej. Fordi at hun aldrig støttede den klassisk musik. Altså vokset op i London er hårdt som klassisk musiker. Der er virkelig højt niveau, men der er hård konkurrence, og der er ikke nogen penge, der er ikke rigtig nogen jobs. Så Jacob han havde brug for at lave et statement, og jeg sagde, Jacob, please consider. Ikke? Og jeg synes, det er lidt vigtigt. Ja, det kunne være meget sjovt at spille for hende. Og sagde han, ja, okay, hvis hun betaler 5 gange vores honorar. Og det sagde de så nej til, desværre. Og hvad så med den danske dronning? Jamen, hende spillede vi så for der i London første gang. Vi spillede også for hende ved en anden lejlighed, men det var mere et tilfælde. Efter jeg boede i Kina i nogle år, så fik jeg forvildret mig til Stevns af alle steder, hvor en af mine gode venner han blev organist i hovedkirken dernede. Og jeg har nemlig også altid været organist, men jeg har søgt orlov i rigtig, rigtig mange år. Og så har jeg tit kun haft stillinger, som har været på cirka 50%, sådan så jeg kunne passe karriere ved siden af og rejse rundt imellem. Og der fandt jeg så, da jeg var nede til den indsættelseskoncert, han spillede. For det første, så var det noget kulturchok, skulle jeg til at sige. Fordi at jeg var jo lige indfundet mig med at bo i Kina, i Beijing, sammen med min ekskæreste. Og når jeg så kom hjem lige pludselig en sommerdag, og tog der var et veterantog for Køge, kan jeg huske, og det var solskinsdag, og så kom man derned, og jeg kendte ikke Stevns, må jeg desværre tilstå, og så jeg Stevns Klint lige før det kom på UNESCO, og bare tænkte, altså, den her idyl, grundtvigske idyl, ikke? Og i forhold til 22 millioner mennesker og forurening, og jeg ved ikke hvad, så tænkte jeg vil hjem. Og så sagde min kammerat der, ved du hvad, der er en stilling ledig på Vimmetofte Kloster og 3 mindre kirker. Hvorfor søger du ikke den? For den kan du sikkert holde, mens du rejser. Okay. Så der blev jeg så organist. Og netop på Vimmetofte, det har jo været i monarkernes besiddelse, skulle jeg til at sige. Det er det jo ikke. Som om resistens. Det har været noget, de har ejet. Så vidt jeg husker, ikke? Det er en af de største klostre, den er meget, meget smuk. Jeg har også indspillet en CD der i øvrigt. Men nede i klosterkirken der kom han til majestæt også. Var det en juleaften? Eller? Jeg kan simpelthen ikke huske det. Og så var det bare, at jeg sagde til Jacob, har du lyst til at spille for hans majestæt igen? Fordi så skal du bare komme med her. Og det gjorde vi så. Vi skulle også have spillet for hende en tredje gang. Og det var sidste år. Og det var i forbindelse med, at jeg tog jo til Stevns, og Jacob sagde, don't be weird, come back. Og hvad skal du derude? Jeg sagde, jamen, der er ikke så tosset her, prøv lige at komme ned. Og så endte med, at han købte en gård, så købte han en anden gård, og så fik han udvidet, og nu har de landbrug. Og Jacob og jeg startede nemlig det, der hedder Scandinavian Cello School for 4-5 år siden, hvor vi lavede masterclasses, eller jeg hjalp ham, kan man sige, det var så i Polen og Spanien og alle mulige forskellige steder, hvor studerende ville flyve til, og vi ville så holde sådan en uges kursus. Og der fandt Jacob sig på at ombygge en af de her ejendomme til Scandinavian Cello School, ligge fast der. Det var også, altså lokationen er perfekt, det er kun en time på lufthavnen, og det er lidt mere unikt, det er lidt mere spændende for musikere fra verden rundt over at ligesom tage ned og opleve sådan et eller andet særligt. Jacob laver også mad. Han er en fantastisk kok, og hans forældre bor mellem Cognac og Bordeaux, så de leverer ligesom, de kører sådan en halv ton vine og mad op, ikke? Som vi så også tilbyder. Han har bygget en vinbar for nylig. Så Jacob og Karen, de kom altså derned og byggede det her permanente residens, og det blev også lidt redningen under coronaen, fordi at jeg pludselig så sluttede alt, hvad der hed karriere. Altså det med at rejse rundt og give koncerter? Ja, som jo var det, vi primært gjorde. Pludselig var det slut, og man kan sige, at der er Jacob, han er en utrolig dygtig forretningsmand også, så han startede Airbnb, tilbød med mad, og det kørte faktisk glimrende. Og så endte han med at blive ansvarlig på det, der lige er blevet åbnet,
nemlig Stevns Oplevelsescenter, som er sådan noget, hvad skal man sige, sjællandsk moskov i mindre format, men noget af den retning, ikke? De fik skaffet omkring 80 millioner til at bygge det her nye velkomstcenter, som altså også er et museum. og i den anledning, der var det meningen, at Jacob og jeg, han står selvfølgelig for kultur og koncerter, at vi så skulle åbne koncerten, og ballet, dronningen kom og klippede snoren. Det gjorde hun også. Men sagen var, efter corona, og efter at Jacob og jeg skulle til at tage fat på, nu er han jo i mellemtiden flyttet derned og lavet landbrug, og jeg ved ikke hvad, han kan ikke sidde stille. Og han havde gjort sig opmærksom på sig selv ved at få en sjov idé, som var, at nogle cellostuderende skulle tage ned på et sted, hvor der var Herford-kører, og så skulle de spille for kørerne en koncert. Så de tog deres fineste pus på, og så havde jeg spillet for kører, og jeg tænkte, at det var noget fjolleri. Men så kom det på forsiden af Politiken, så kom det på forsiden af Spiegel, så kom det på forsiden af New York Times. Til sidst så var der 1,3 milliarder, der havde set det verden over, og så er Jacob kommet i aftenshowet i New York. Og det er sådan noget, han kan. Da det hele så begyndte så småt at åbne op, så skulle vi samle op på vores koncerter og vores kontakter. Vi har et agentur i USA, altså i forbindelse med den her konkurrence, vi vandt. Og fik landet en virkelig god koncert. Jeg skal lige tænke mig om. Jeg tror, det var tæt på sommeren sidste år. Så det var den første koncert, vi skulle spille sammen i mange år. Og det var næsten den bedste koncert, fordi vi blev inviteret til at spille for de 20 største CEOs, og det var i Napa Valley, altså i vindistriktet, halvanden time fra San Francisco, og vi blev hentet i limousine, og jeg fik lov til at øve mig i Davis, Mount Davis Center, der ligger cirka en time derfra, sådan en koncertsal til 2.000 mennesker, og vi boede på The West End i hver vores suite, og det var sådan noget, Jacob havde lavet, Fortissimo, som altså er sådan en pairing af musik og mad. Så fordi han er så dygtig en kok, så kender han til den klassiske Michelin-træning. Så vi brugte deres kokke på Opus One, der er sådan det største winery, de har derovre, mest fætteret. Så vi brugte deres kokke, og så parrede vi nogle musikstykker, og så spillede vi så for alle de der CEOs, og blev fyrestelig betalt, og det var og fik selvfølgelig lov til at drikke vin, som er vores fælles passion, ikke? Så vi havde det fantastisk, og begyndte at tænke, nu er vi tilbage, ikke? Og nu begynder det hele at gå igen. For det havde jo selvfølgelig tænkt, hvad nu? Og efter 2 år i coronanedlukningen, kan man fortsætte og alt det her. Jeg var så lige i Tyskland et par uger, kommer tilbage, og der er et eller andet galt med Jacob. Jeg ved ikke, hvad der er. Karen, hans kæreste, siger, at den er helt gal, og jeg må komme. Nå. Og han er helt gul, og jeg tænker først, vi har drukket hans lever i stykker. Ikke? Men det var værre end det. Han havde cancer i stadie 4, og det satte jo en stopper for alting. Også fordi Karen ventede deres andet barn, ikke? Og jamen alting. Så han er 33 år, ikke? Så det var sådan lidt, nå. Og så rydde jeg selvfølgelig kalenderen, og mit held var, at Jacob blev indlagt her i Roskilde, hvor jeg er organist, så jeg kunne tage derop og sidde med ham hver dag. Og det var selvfølgelig et mareridt af en anden verden, og jeg troede ærligt talt ikke, at han klarede den. Det var vi mange, der ikke troede. Og et halvt år efter, altså det er stadie 4 cancer, det er den værst tænkelige cancer, nej, det er den bedst tænkelige af de værste typer, sagde lægen. Så den er mest aggressiv, men der er også større chance for, at man kan klare sig. Man skal bare have alt, hvad de har af kemo pumpet ind i sig dagligt. Ikke? Og jeg tror, der gik et halvt år eller sådan noget. Og så lige pludselig, næsten fra den ene dag til den anden, så begynder Jacob at rejse sig op og begynder at hunds rundt med os alle sammen. Og vi var fuldstændig i chok. Vi har bare været i yderste alarmberedskab i et halvt år af angst. Ikke? Og mere eller mindre ubemærket, så begyndte han bare at genoptage, og næsten endnu værre nogensinde, og starte projekter og alt muligt, og bare køre ud af sådan. Han er et ret unikt menneske. Så ikke længe klarede han den, han arbejder hårdere end nogensinde. Men hvordan går det så med det med at give koncerter efter corona? Nu sagde jeg, altså for mig har det altid været meget i forbindelse med samarbejdere. Jeg har med vilje ikke forsøgt at skabe en solo-karriere, fordi det er jeg ikke interesseret i, hvis jeg skal være ærlig. Det er alt for ensomt.
især den klassiske musik. Og det er, jeg kan huske, Nikolaj Koppel sagde det også på et tidspunkt, han var også pianist til at starte, en fantastisk pianist. Og det der med, at man, hvor meget man skal træne til det og forberede sig, og så efter du har spillet med et orkester, og så sidder du på hotelværelset alene, ikke? Det er simpelthen, ja, der kan man overtænke mange ting, ikke? Så det har jeg aldrig ønsket, det har jeg altid gået efter samarbejder. Det er også det, der inspirerer mig, og det er noget andet, når man ligesom løfter det i flok, og har nogen at tale med bagefter, ikke? Og rejse og opleve. Så det har været, for mig har det altid været samarbejder, det har typisk været duo. Jeg arbejder utrolig meget med sanger, men der har det også været to personer, ikke? Så en sang, eller måske flere nogle gange. Så har det været Bjarke, som jeg rejser meget med, og Jacob, og så. Men hvad giver det dig så, dit arbejde som organist i Sankt Jørgens Bjerg Kirke? Altså det giver mig, det er noget ret personligt, fordi jeg startede i kirken som 17-årig, da jeg kom på MGK med klaver, der fik jeg min første stilling i kirken i Ishøj der, i Vejlo Kirke. Det var sådan en ny kirke, de lige havde bygget, Brandes Kirke, 50 millioner. Og vi var 12, der blev ansat i koret, og vi var alle sammen nede fra MKK, ikke? Så der kom det ligesom ind med modermælken, skulle til at sige, at der stod jeg og sang i 3 år, og så på et tidspunkt tænkte jeg, hvorfor egentlig ikke spille? Og så søgte jeg en lille stilling, som jeg så havde i 11 år, på den måde, at jeg havde masser af års overlov, og den var så lille, at jeg lige kunne passe den med alt det andet, ikke? Men det er jo utrolig søde mennesker. Ham, der er menighedsrådsformand i den kirke, han sidder øvrigt i bestyrelsen i Beethoven-selskabet i dag. Og udover at han er organist selv, så er han også landsretssagfører. Og det betyder meget, selvfølgelig. Altså, når der er gode mennesker og folk, der støtter op om ting. Jeg arrangerer stadig koncerter dernede, du ved, her nogle 20 år efter. Ikke? Så folkekirken har været en integreret del af mit liv. Da jeg kom på konservatoriet, så valgte jeg også orgel som det, man kalder bifaseinstrument, som er nok til, skal man sige, at man har det i så mange år, at man ligesom kan nå at udvikle nogle færdigheder sideløbende. Og jeg havde jo et erhverv samtidig, så man kan sige, en af de store forskelle på at spille klaver og orgel, de er jo selvfølgelig tangenterne til fælles, men det her mere i slægtskab med percussion i virkeligheden, ikke? Fordi du har hamre, som slår på strengene. Ikke? Og så har man sådan en sustain-pedal, en legato-pedal her, som løfter nogle dæmper, så strengene vibrerer, som man kan kontrollere. Orgel, det er jo luft. Det er piber og luft. Så der kan du trykke en tangent, og så kan du holde den i en evighed, eller indtil du slukker i hvert fald. Ikke? Det er sådan i grove træk den mest markante forskel på instrumenterne. Men så har du også pedal på orgel, så man skal også spille med fødderne, og så har du flere manualer. Så det er et meget teknisk krævende instrument, mange registreringsmuligheder. Det udgør jo i virkeligheden på mange måder et orkester, som du sidder og sammensætter alt efter, hvordan du synes, det skal klinge, og mange forskellige discipliner, hvordan man kan fremhæve nogle solostemmer og sådan nogle ting. Det der nørderi, det kan jeg rigtig godt lide. Det synes jeg er rigtig sjovt. Jeg elsker orgel og orgelmusik. På mange måder så leder tankerne hen på Franz Liszt, som har været en stor inspirator for mig. Måske fordi jeg føler mig lidt i slægtskab med ham som menneske, altså uden sammenligning. Men altså, han er en ungarsk-tysk dirigent, pianist, komponist, der revolutionerede klaverteknikken med sin fabelagtige teknik og sin måde at spille på. Men Liszt som person var i dyb konflikt hele sit liv omkring, om han skulle være den her fætterede verdensstjerne, eller om han skulle blive præst. Og det har altid fænget mig meget. Måske også, fordi jeg kan genkende noget af det samme. Altså, det er ligesom to modsætninger, de to verdener der. Ikke? Og Liszt kom tit i tvivl, så efter han har været på turné, og han var i virkeligheden den, der ligesom banede vejen for det, man kender som X-faktor. Vendt flylet sådan, sad med sit lange, bølgede hår, damerne svimede. Der var der vist en historie om en kvinde, der troede sig til sex med ham med en pistol. Meget morsomt. Men nogle gange, når han har været på lange turnéer og synes måske, moralsk, at det var lidt, den var lidt dårlig, så gik han i kloster.
og sad og skrev ren kirkemusik i et halvt år eller sådan noget, og så flyttede ned i byen igen og fortsatte, ikke? Så jeg kender godt til den der fra det ene til det andet. Og sjov nok, altså Liszt fik også kone og børn og pensionerede sig som 36-årig. Man kan sige, at han startede sig også som 11-årig med karriere, ikke? Og arbejdede selvfølgelig stadig i Weimar som kunstnerisk leder og dirigent, og var jo den, der sørgede for, at Wagner overhovedet fik en karriere. Wagner blev også hans svigersøn, men det var så lidt ufrivilligt, da han stjal konen fra en af hans yndlingselever. Men Liszt ender altså simpelthen med at blive præst og gik rundt med det der karakteristiske katolske abbede smæk heroppe. Så bare for at sige, jamen jeg tror, jeg har haft nogle af de samme tanker, i hvert fald, som jeg forestiller mig, Liszt har haft, altså med, på den ene side, men på den anden side. Alle mennesker har det nok i en vis udstrækning, det har været lidt mere markant, ikke? Altså det der vilde tunnelliv, og så kirken. Jeg har ikke rigtig kunne forestille mig noget uden det andet, og i de år, jeg har været væk fra kirken, så har jeg også savnet det. Og tænkte, at jeg skulle tilbage på et eller andet tidspunkt. Og der vil jeg lige sige, altså, før coronaen, der var jeg organist i Harsgaard Kirke, oppe ved Furesø. Og det var første gang, jeg havde en fuldtidsstilling i Lyngby Kirke også. Men Harsgaard, det var sådan, der begyndte jeg seriøst at tænke på at drosle lidt ned, også fordi man bliver træt af at rejse så meget rundt, ikke? Og det er et hårdt liv, og altså, Jacob har formået at bevare en relation, men jeg har ikke formået det, fordi det er altså svært, når man altid er væk, ikke? Så jeg begyndte at tænke over det der Harreskov, og så fik jeg tilbuddet. Altså, det vil sige, jeg vandt stillingen hernede i Roskilde, kort før vi skulle afsted på en lang Mexico-turné. Og der kan jeg huske, at jeg overvejede med mig selv, om jeg egentlig, fordi vi havde så mange koncerter, og jeg tænkte, skulle jeg måske egentlig bare tage lidt fri fra kirken igen og lade være med at have en stilling. Eller skulle jeg tage den her stilling? Og jeg kunne mærke med mig selv, hvor draget jeg var til det her sted. Jeg synes, det er et fantastisk sted. Jeg elsker det, den her kirke på fjorden, og også faciliteterne her og menneskene. Så jeg, det var faktisk en overvejelse, jeg havde. Og så tænkte jeg, nu tager jeg den stilling, og så ser vi. Og ikke mange måneder efter, så kom corona jo faktisk, så på en hvis vi så redde kirken mig jo, altså også på den måde. Også kunstnerisk, fordi lige pludselig så kunne jeg jo fortsætte noget her. En af de idéer, jeg fik under coronaen, det var jo netop at lave de her sommerkoncerter. Fordi jeg tænkte, folk må stadig hungre efter at komme ud, og jeg var ikke så glad for at sidde og optage koncerterne. Jeg synes, det er bedre, at der er nærvær, og man kommer hen til et sted. Så jeg tænkte, nu prøver vi de her sommerkoncertrækker. Og det var lige, da der kom sådan en luftboble efter den første bølge. Og det strømmede ind. Altså, den første koncert, vi måtte afvise 40, tror jeg. Det var meget ærgerligt. Men når du siger, at du godt kan lide Sankt Jørgensbjerg Kirke og menneskene, er det så dine samarbejdspartner, du mener? Altså præsterne og dine organistkollega? Ja. Det er mentaliteten. Man kan sige, nu har jeg været i så mange kirker, at med en vis ret kan udtale mig lidt generaliserende omkring det. Og man kan jo sige, at det er jo konfederalt skabt. Så det handler jo om, hvad er det for nogle mennesker, der lokalt har bygget den her menighed. Ikke? Og det her afgjort det bedste sted, jeg har været. Ingen tvivl om det. Det er, der er en fantastisk støtte til kultur og musik. Og især er det vigtigt for mig nu, hvor man kan sige, jeg har været i faget i så mange år, at da jeg startede, så lukrerede vi meget på vores forgængere, og at klassisk musik havde en særlig status, og man gik til torsdagskoncerter og alt det her. Det gør man jo ikke mere. Så man føler sig lidt truet som klassisk musiker i de her år, ikke? Så at der er nogen, der rent faktisk støtter op om, at vi kan gøre de her ting stadigvæk, det er jeg meget glad for, fordi det er jo også noget, der har gjort, at Jacob og jeg for eksempel begynder at tage koncerter mere og mere udlandet, fordi det forsvandt rimelig meget herhjemme. Man skulle mere til USA eller Sydamerika eller Asien, steder, hvor de interesserer sig for klassisk musik. Ikke? Men hvordan foregår det sådan helt konkret, for eksempel til en gudstjeneste, hvor I nogle gange spiller et præludium og præludium? Altså, er det jer, der bestemmer, eller er det noget, der sådan foregår i samarbejde med præsten?
Altså, det er der jo forskellige kutymer omkring. I princippet, lovmæssigt, ved jeg, der er det organisten, der suverænt bestemmer, hvad der skal spilles til præ og post. Men det betyder jo ikke, at især menigheden ikke kan klage over, at det gider de ikke høre på. Vi har 4 super fremkommelige præster, hvor vi alle sammen har et godt samarbejde med dem. Og vi gør en dyd ud af, i dag her onsdag skal jeg faktisk tale med søndagens præst, fordi vi ringer sammen, og så gennemgår vi dagens tekster, forslag til salmevalg. Jeg vil sige, når det kommer til motet og præ- og postludier, så spørger de sjældent til det. Det lader de trygt op til os. Ikke? Og grunden til, at jeg ved, at det er sådan, det er, fordi jeg havde på et tidspunkt en præst, som prøvede at dosere, hvad jeg skulle spille, og ville have, at jeg skulle spille noget særligt. Og det kom der så lidt konflikt ud af, og det må de faktisk ikke. Og det er også en god idé, fordi jeg fortæller heller ikke dem, hvad de skal prædike over ved. Så der er jo heldigvis en respekt for hinandens fag. Det er også noget, det jeg godt kan lide ved Folkekirken. Jeg kan godt lide det her med, at man hver især har nogle arbejdsopgaver og nogle ekspertiser, og så at man taler sammen. Det synes jeg er en smuk ting. Det giver også en vis respekt for hinandens arbejdsopgaver. Ikke? Ikke at der er nødvendigvis noget hierarki, men bare at man har klart defineret, hvad det er, man har ansvar for. Og så forhører man sig hos hinanden, når der skal varetages nogle opgaver. Har I tænkt på det? Hvordan ser det ud fra jeres side? Og så videre, for at få det hele til at spille sammen. Ikke? Kan du give et eksempel på, hvornår du oplever arbejdsglæde? Arbejdsglæde? Jamen det synes jeg mest at gøre i hverdagen. Det må jeg sige. Altså den her glæde ved, at det er jo meget, meget omkring højtiderne, ikke? Kirken har jo ufattelig mange højtider, og vi fejrer hele tiden noget. Og det er jo glædeligt. Det er jo sådan, det skal være. Men det vil sige, at der er meget at tænke på, og der er meget at forberede. Så kirkearbejdet i sig selv er jo en fuldtidsstilling værdig, ikke? Men jeg nyder den proces med at gå og tænke over. Jeg nyder også, at der er en tilbagevenden, så at vi har de her 2 årshjul, altså de 2 tekstrækker, og at man så går, og så ved man, at nu kommer de her tekster, og næste år så er det dem her. Hvordan kan vi passe det sammen med noget repertoire, eller de musikere, vi har, vi har også et ensemble her, hvordan kan vi udnytte ressourcerne? Altså at man går og strukturerer og prøver at skræddersy i virkeligheden hver begivenhed som noget særligt, med hvad der nu er ressourcer, og hvad der måske lige rører sig i tiden. Ikke? Du kan se, nu her efter en invasion af Ukraine, så begynder alle organister pludselig at spille Ukraines nationalsang til præludie. Det er også en måde at markere sig på. Også en måde at sige, at vi gør alle sammen det samme på. Ikke? Men altså ikke desto mindre det her med at tage fat på noget, som alle oplever, og prøve at servere det måske med en særlig vinkel eller noget i den retning. Der var så nogle af mine kollegaer, der gjorde en død ud af at spille både Ruslands og Ukraines folkesange, for at vise, at musikken og kunsten og kirken er upartisk. Og det er her, vi kan mødes, ikke? På trods af øvrige konflikter, vi ellers måtte have mennesker imellem.